varmt bad et eller andet sted. Man er jo sådan helt... Ja, man sumper hen jo. Det er som, og jeg elsker også varme, men der er vi jo lidt modpoler, fordi jeg bruger jo hele tiden isbad. Ja, lige præcis. Og igen, der kan jeg jo fandme nok mærke, der kommer blod igennem systemet. Og det, altså, der er jo ingen tvivl om, at badning kan virkelig noget. Ja. Jeg er bare blevet for malig efter... og det er det, de fleste er. De har ikke lyst til det der, for helvede, Flemming, det er alle de der, alle de der frosne nætter ude i skoven i forsvaret, ikke? Faldt i gryden som lille. Ja, lige præcis. At stå op for at træde på mine støvler, der var frosne, for at komme ud og stå... Helt stive sokker. I underbukser klokken lort om natten i sådan et eller andet skyttehul, man havde gravet, og så løber der en eller anden, premierlerne rundt og siger, I skal sige bang. Ja. Luk røven. Det er forsvaret i en nødskal. Jeg fucking fryser, og jeg vil ind i soveposen. Ja. Problemet er bare, at soveposen var fra 80'erne, så den virkede ikke rigtig med. Nej, den fulgte ikke rigtig med, det er. God dag og velkommen til dagens podcast. Dine værter, Lasse Rasmussen og Flemming Jøns Hovgaard. Det her er podcasten, hvor vi roder rundt i rodekassen med alt den sundhedsfaglige viden omkring kost og træning. God fornøjelse. Så er vi klar på næste del af e-bogen her. Næste del af e-bogen. Hvad har vi snakket om, og hvad skal vi til at snakke om? Sidste gang, der snakkede vi lidt om... vi prøvede at introducere e-bogen. Det tænkte vi, det gik hurtigt. Det tog så cirka 55 minutter. Ja. Så snakkede vi lidt om træning, og myter og træningsprincipper. Ja. Og det vi så vil arbejde med i dag, det er så næste afsnit. Det er det, der hedder skadesforebyggelse. Ja. Altså ikke... Fantastisk emne. Ja, virkelig godt emne. Og nu er vi jo fysioterapeuter begge to. Yes. Både af hjerte og af uddannelse. Og hvis vi selv skulle sige det, ret gode, faktisk. Det må man gerne sige. Man må godt sige, at man er god til noget. Ja. Og det er også en af de ting, som der sådan er meget vores pet peeve. Altså, det er virkelig her, hvor vi ser rigtig mange mennesker kan gøre utroligt meget for sig selv, der faktisk ville gøre, at vi slet ikke var nødt til at se dem. Ja, 100%. Altså, de kunne gøre os arbejdsløse. I bund og grund. Der er jo altid, ting, man ikke kan slippe udenom. Der er noget sygdomsrelateret. Sort uheld. Lige præcis. Der sker ting og sager. Ja. Men i ren overbelastningsskade, det ligger jo faktisk mere eller mindre i ordet, en overbelastning. Det vil sige, det er en belastning, man har påført et område igen og igen og igen. Alt for meget. Ja. Det kommer normalt ikke som en... Det er fabriksarbejdet, måske. Ja, og det kommer normalt ikke som en overraskelse. Nej. Altså, man har mærket, at der var et eller andet her, der enten var meget spændt, eller noget, der var lidt smertefuldt, eller hver gang man stod op om morgenen, så synes man faktisk, Og alligevel har man så valgt at ignorere signalerne, og så også at arbejde meget intenst videre på dem, enten igennem træning eller arbejde, ikke? Jo, man kan sagtens forværre en irritation. Man kan også vedligeholde en irritation, som faktisk ret nemt kunne gå over, hvis man bare lige guidede den på den rigtige måde, ikke? Ja. Så en lille bitte... Jeg havde en her for forleden, som der havde været ved adskillige fysioterapeuter, ikke? Nej, udtømt systemet. Ja, fuldstændig. Og hun har haft sådan ballesmerter op i lændesmerter i meget, meget, meget lang tid. Og hun fik en pigeon pose, hun fik et ballestræk, og så fik hun en tennisbold til lige at køre langs med hele sakrumkanten, ikke? Ja. Nuller de ømme punkter. Det har taget en uge, og det har bare været, det er 100 gange bedre, ikke? Og jeg har ikke gjort noget. Nej, du har jo guidet hende til at guide sig selv. Præcis. Hun har selv gjort det, ikke? Ja. Rigtig, rigtig ofte kan man gøre virkelig meget selv. Og det vil vi gerne snakke en hel del om i dag. Ja, lad os se, hvad det bliver til. Yes. Jeg kunne jo godt, inden vi går i gang, tænke mig at italesætte elefanten i rummet måske. Hvorfor? Hvor? Han gemmer sig. Hvorfor vælger folk ikke at gøre noget ved det, når man nu godt kan mærke, at der er et eller andet, der ikke er helt, som det skal være? Det er nemlig vildt underligt. Jeg har svært ved at sætte mig ind i det, fordi er det fordi, det virker for besværligt
at skulle til at gøre noget ved det? Er det fordi, man tænker, man skal betale sig fra det, fordi at det er så kompliceret, at man ikke selv kan håndtere det? Eller hvad er det måske bare manglende viden omkring vores egen krop? Fordi vi er jo alle sammen sindssygt dygtige til at sætte os ind i, lad os sige, mekanik eller vores bil. Eller, altså vi ved alle sammen, hvad skal der til, før bilen kører? Der skal noget olie på, der skal noget brændstof på, der skal vand i køleren og så videre. Hvis det er rigtig frostgrader, så kunne det godt være, at der skal noget frostsikkert væske i kølersystemet, så den ikke går i stykker. Og alle de her ting her, det ved vi, fordi det er vi blevet uddannet med. I takt med, at vi har haft nogle forældre, som har haft nogle gamle biler, som skulle blive ved med at køre. Vi har taget et kørekort. Og ellers, hvis man ikke har fået det videre af nogle af de to, så googler man sig til det. Der er også mange, der googler sig til smerter i kroppen. Ja. Hvad sker der så? Altså, det er et farligt emne. Det er det jo, fordi det er jo det, man populært set kalder Dr. Google. Ja. Ikke? Jo. Og når man så googler og får hjælp fra Dr. Google, så de fleste, som jeg kender, der har forsøgt at google sig til deres årsager til deres smerter, de går sådan nærmest skræmte derfra med øjnene så store som rundetårn, eller hvad var det nu, de der... Men de går derfra og er sådan virkelig frygtsomme, fordi de har bare set, okay, det kunne bare være den sygdom, og den sygdom, og den sygdom, og det er jo nemlig det. Inden for vores erhverv som fysioterapeuter, der taler vi jo altid i forhold til, at man skal finde nogle red flags. I forhold til rigtig mange symptomer kan passe på kræft, for eksempel. Jeg er ved at få testikelkræft nu, fordi jeg har ondt i hoften, eller jeg har ondt i smerter i ryggen, eller noget i den stil. Hænger det sammen, og kan det nu være det, og så skal jeg til ud og undersøges for det, og det er altså ikke nødvendigvis en behagelig oplevelse. Og ofte er der jo først tid om et år, Flemming, for at komme ind og få den undersøgelse. Og kan det hænge sammen med den derop? Altså nu sagde jeg lige, jeg har prøvet at blive undersøgt for testikelkræft, hvor der lige er utallige sygeplejersker og læger, som lige skal igennem tromlen, og så lige mærke, hvordan føles sådan et vedhæng der. Først det er lidt specielt, men når der først har været en 3-4 stykker igennem, så er det en fra eller til. det gør ikke så meget. Men jeg har da haft voldsomme testikelsmerter, hvor jeg har tænkt, hvad fanden i helvede er det her, og kan det være kræft, og frem og tilbage. Og det har faktisk vist sig, at det har været overbelastningssmerter, ikke i form af det fysiske brug, men i forhold til mit hoved og det stress, der har været i min hverdag på det tidspunkt. Der så har medført en fysisk smerte. Ja, stressinducerede smerter i mine testikler. Det er altså ikke rart. Men der var en god årsag til det. Ja, jamen, det var der. Og når man googler, hold kæft, jeg var nervøs for at skulle ind og blive undersøgt. Tænk nu, hvis svaret er noget, som jeg har svært ved at rette op på. Jeg har det altid sådan, lad os lige altid prøve at se, om de quote-unquote nemme løsninger, som sådan egentlig kunne fikse problemet, før vi nu går fuldstændig i baglås, ikke? Jo. Og det er nogle af de her quote-unquote nemme løsninger, som vi egentlig vil prøve at snakke lidt om i dag. Yes. Og sætte i system. Lige til at gå tilbage til det der, hvorfor er det så svært? Der er jo det her med, at enten så ved man ikke, hvad man skal gøre. Eller også så tænker man, at det er der bare nogen, der må klare. Så derfor betaler man sig fra at få noget massage, eller noget fysioterapi, eller kiropraktik, eller et eller andet. Ikke? Men sjovt nok, så oplever jeg også virkelig ofte, at jeg har folk, der kommer tilbage igen med de samme problematikker. Og det er som om, den ikke sådan lige helt sidder op i hovedet, fordi at de har fået de her, altså lad os bare sige, det var de her boldøvelser, ikke også? Der var en tensbold og 2 strækøvelser, og det virkede godt. Det gik væk, så går der et års tid, så har man glemt det lidt igen, så kommer de tilbage med den samme problematik. Ja. Og hvor jeg så spørger, har du prøvet det, vi gjorde sidste gang? Nø. jeg havde præcis den oplevelse i går efter mit formiddagshold, og den person, som hører det her, ved 100% sikkert godt, hvem det er, vi taler om, ikke? Men vi har for lang tid siden, et halvt års tid siden, arbejdet med et springerknæ, som var invaliderende. Personen her, hun kunne godt lide at løbe,
Og jeg har jo lavet fuld ud træningsprogram. Langsom, tung styrketræning for at arbejde med den seneoverbelastning, hun nu har under sin knæskal. Så et træningsprogram til genoptræning. Til genoptræning af springerknæ. Ja. Samtidig med, at hun har fået de øvelser, hun har haft behov for. Ikke? Ja. Og dengang, der hjalp det. Det gik væk. Det kom tilbage igen efter noget tid. Og hun kommer og spørger, om vi ikke skal starte et forløb op igen. Ja. Men hun har det hele. Hun ved præcis, hvad hun skal gøre. Hun har alt. Og når jeg så sidder og snakker med hende, så kan hun jo godt se, jamen det kunne måske godt være, at jeg lige skulle prøve at starte op på det samme træningsprogram, som faktisk har virket en gang før. Og se om det virkede igen. Og se om det virker igen. Jeg har ikke noget mod at tjene penge. Nej. Altså, men omvendt, jeg synes også, ret skal være ret. Så når vi har været igennem det, så prøv det lige. Fordi næste skridt, det kunne være, at vi måske skulle arbejde med noget anden stimuli, noget ultralyd eller noget akupunktur eller noget i den stil der, ikke? Ja, fordi hvis det så ikke virkede, så kunne det være, at der var noget andet, der skulle prøves. Men når man faktisk har hele instruktionen til at samle det her IKEA-skab, komplet manual, og man har samlet det, og så er det skilt ad igen næste gang, man skal flytte ind et nyt sted, men så manualen er der, men man kaster den bare lige væk, og så siger man, jeg tror, jeg ringer efter noget hjælp. Ikke? Ja. Det er mig en gåde, hvorfor at vi som mennesker er indrettet sådan, men vi kan bare se, det er sådan, vi er. Ja, og det samme gælder jo kost og kostprogrammer og lige træningsprogrammer. Ja. I stedet for lige at tænke, hvad giver mening? Jeg prøver lige igen. Så kan jeg lige så godt købe noget, som andre siger giver mening, fordi at så har jeg ligesom skubbet ansvaret over på deres skulder. Så det I skal tage med fra det vi, sådan lige sad og snakkede om der, det er, at du er herre over din egen krop. Ja, det er rigtigt. Du er herre over den. Det er dig, der skal tage ansvar. Ikke? Ja. Og at de ting, som vi vil prøve at vise jer lidt i dag, eller snakke om i dag, det er sådan noget, I kan gøre for jer selv. Yeah. Det er mere eller mindre 100% uskadeligt. I de ting, som vi giver her i dag, i det vi kalder mikrobehandling. I kan faktisk ikke rigtig gøre noget galt, hvilket vil sige, I kan absolut prøve det hele først, og så kan I se, om det hjælper. Og hvis det ikke hjælper, jamen så kom til os. Man kan maksimalt opnå lige præcis ikke en skid, hvis man laver det helt forkert. Ja, lige præcis. Så det er det. Ja. Det er det værste, der kan ske. Man har det prøvet er, der noget, ikke sker noget. Og der er ikke sket noget. Ja. Så nogle gode udelukkelsesmetoder, inden man kommer frem, og det kan godt være, at man lige ikke bruger os som behandler, men så er det også meget fint at sige til sin kommende behandler, jeg har prøvet det og det og det, jeg har gjort det kontinuerligt, jeg har gjort det i den her periode, det har ikke fungeret. Hvad er der galt med mig? Hvad skal vi forsøge nu? Ja. Yes. Så det vi gerne vil arbejde med i dag, det er, hvad er mikrobehandling? Ja. Og når vi siger mikrobehandling, så er det vores terminologi for at sige, at man forsøger at behandle sine egne muskler og led for at komme smerter og muskelspændinger sådan lidt til livs, ikke? Jo, yes. Det er vores helt eget trademark, mikrobehandling. Ja. Vi har selv fundet på det. Og det er ikke trademark, så lad være at stjæle det. Nej, lad være med at stjæle det. Ingen må stjæle det. Vi har ikke... Mikrobehandling. Ja. Så når vi siger mikrobehandling, så er det altså jer, der gør noget aktivt for jeres led og jeres muskler. Det er egen behandling også. Yes, lige præcis. Ja, så lad os høre. En af de ting, som man bør reagere på, og det er vigtigt lige at sige, det her, det er altså nye signaler og smerter. Ja. Tingene virker også på gamle smerter, men det er bare vigtigt at pointere, hvis man har haft, når man har nyopståede smerter, eller smerter, som der kommer lidt on-off hele tiden. Ikke hele tiden, altså i løbet af en uge, så kommer der måske lidt, så går det lidt væk, så kommer det lidt. Ja. Så er det altså her, hvor I aktivt kan gå ind og hjælpe jer selv med de ting, vi skal snakke om i dag. Giver det mening lige at state, hvornår en smerte er en kronisk smerte, og hvornår den er nyopstået, og hvilket tidsinterval? Det eneste, jeg bare ikke kan lide ved ordet kronisk smerte, på den måde, som det bliver brugt, det er, at i de fleste menneskers hoveder, så er en kronisk smerte, det er noget, der altid vil være der. Ja. Og i fysioterapi og lægevidenskab, så er det ikke sådan, det er stated.
der er det, så vidt jeg husker, restitutionsmodet, der ligesom går væk jo, ikke? Altså kroppen prøver i mindre grad at reparere sig selv, når vi kommer over en vis grænse. Og det er jo den, vi ligesom taler om, om man er kroniker, eller om man har nyopståede smerter. Og den ligger jo ved de 3 måneder, det er som udgangspunkt. Ikke? Har man smerter et sted i 3 måneder eller mere, så bevæger man sig over der, hvor at man i fagterm vil kalde det en kronisk smerte. Ja. Og det er bare vigtigt at pointere, det betyder ikke, at den ikke kan gå væk igen. Det betyder ikke, at man ikke kan få den til at gå væk. Altså det er jo bare en fysioterapeutisk terminologi for, at kroppen nedprioriterer og reparerer et område, eller restituerer et overbelastet område i forhold til andre, fordi den har været i processen, og så giver det ikke længere mening at flushe en masse røde-hvide blodlegemer ud til det her område, for at prøve at reparere, fordi idioten i egen krop bliver ved med at stimulere de her smerter, så vi bliver ved med at vedligeholde det. For eksempel, det kunne være en løsning jo. Ikke? Men der taler vi altså på en grænse, der ligger omkring de der, har man gået med noget i mere end 3 måneder, jamen, så kan det godt være, at der skal lidt mere til. Godt være, der skal nogle andre processer til, ja. Og derfor så, at det her, det er ikke, de ting, vi vil fortælle i dag, det er ikke som sådan fysioterapi. Det her, det er almindelig selvbehandling, altså mikrobehandling af jeres egen krop. Har I smerter, der har varet så længe, så søg hjælp. 100%. Kom til os, så skal vi nok hjælpe jer med det. Eller andre relevante, kloge personer. Ja. Så, en af de ting, som man bør reagere på raske områder i kroppen, for nu taler vi jo nye smerter, ikke? Det er, at hvis man, lad os bare sige, at man render på arbejde, eller man er inde og træne, så oplever man en ny smerte, en man ikke sådan, i hvert fald ikke har stiftet bekendtskab med i et stykke tid, eller aldrig før, i et led, eller i en muskel. Ja. Det skal I reagere på. Det er sådan den vigtigste af dem. Så er der også de signaler, som man oplever, hvis man synes, man kan mærke, at man faktisk er sådan, man er ikke så bevægelsesfri, man er meget spændt op i visse dele. Stiv i det, ikke? Stiv, ja. Og man altså heller ikke har den samme bevægelighed, som man plejede. Ja. Hvis man overbelaster et område, så vil musklerne trække sig selv sammen for at beskytte det område, og have en lidt større muskeltonus, ikke? Ja. Indtil at den bliver restitueret. Og den muskeltonus i det område vil altså også resultere i, at man ikke kan få sit led ud i den samme bevægelsesudslag, som man altid har kunnet. Ja. Det er et ret godt signal at reagere på, fordi det er lige skridtet før, at det nu begynder at egentlig blive smertefuldt, når man render rundt og squatter, eller bliver, altså i bund og grund bare den her siddende stilling, som man så laver på kontoret. Hvis man begynder at være meget spændt i balle, baglår, lænd, ikke smertefuld, men spændt. Det kunne være, at man lige skulle behandle lidt på det, så det ikke bliver til smerter. Og mange sidder jo sådan og vrikker lidt i stolen på arbejdet, og sådan lige kører hovedet fra side til side. Det er jo også de første tegn på, at vi måske skulle prøve at skifte stilling. Ja. Så vi plejer jo at sige, næste stilling er den bedste stilling. Ja, tak. Og det er simpelthen bare, fordi vi er lavet til at bevæge os. Ja. Vi sidder jo, fanden broderer mig, 8 timer på job i 90 grader i hoften, 90 grader i knæene, protraherede skuldre, og så må vi gerne falde lidt sammen i ryggen. Så den her lidt mindre optimale stilling, og nu siger jeg mindre, den er kun mindre optimal, fordi man sidder der typisk lang tid ad gangen. Man må sidde præcis, som man har lyst til, og hænge og se slatten ud. Det er ens eget valg. Det gør ikke noget dårligt for kroppen overhovedet ikke, så længe man bare lige skifter stillingen inden for relativt kort tid. Hvis man bliver siddende i den position i 8 timer, så gør det ondt. Så har vi et problem. Ja. Det er også derfor, vi har smartphone-nakken. Det er jo en nyere diagnose. Og for at gøre det endnu mere relevant, så er jeg begyndt at have flere tennisalbuer af folk, der simpelthen bare sidder på den der Facebook Infinity Scroll og bare kører i en tomhjernet tilstand ned, og jeg kan få nogle gange ondt i min albue eller i min tommelfingerled af at sidde på den der dumme telefon og køre. Ja. Og det kan godt være, at det er bare mig, der ikke er i træning, og jeg så bare er svag lige i de muskler. Men jeg er jo Instagrammer, så jeg har sgu styr på det der. Det er også derfor, den er så veludviklet hernede. Ikke? jeg kører stadig etfingersystemet på telefonen, når jeg skriver beskeder. Altså, det er der, jeg er. Og på tastaturet. Ja. Nå,
Yes. Så, og den sidste ting, som er vildt vigtig at holde øje med og reagere på, det er, hvis man begynder at føle sig konstant træt i kroppen. Hvis man begynder at, lad os nu sige, at man er inde og træne, og den samme bevægelse, man kan bare ikke levere den kraft, som man plejede at gøre. Det er også et rigtig godt signal til, at du er nødt til at gå ind lige og reagere på, hvad kroppen prøver at fortælle dig. Ja. Så vi plejer altid lige at, nu ramser jeg dem lige op igen. Ja, gør det. De signaler, I skal være meget opmærksomme på, både i hverdagen, men bestemt også til træning. Yes. Det er nye smerter i led og muskel, udtalt spændte muskler og områder, så man mangler lidt bevægelighed. Ja. Og så manglende kraft eller træthed, ikke? Ja. Generelt i kroppen. De er super vigtige at reagere på. Hvis kroppen, den fortæller jer noget af det her, så er det der, hvor I skal gå ind og reagere. Og det, som vi stater i den her e-bog, men som jeg også plejer at sige, det er, at kroppen har enten behov for mindre belastning. Altså man belaster den for meget i det område. For meget på for kort tid, jo. Præcis. Ja. Så den får ikke lov til at komme sig oven på den belastning, den får. Den har behov for noget mikrobehandling. Ja. Eller det område i kroppen har behov for pause. Altså helt pause. Kun det område. Afhængig af, hvilken smerte man mærker. Jo, præcis. Ikke? Og hvordan den føles. Yes. Men det er sådan de 3 ting, som man vil kunne gå ind og gøre. Og det er virkelig, virkelig, virkelig vigtigt at pointere, at den her meget, meget klassisk danske, måske verdensomspændende, idé om, at nu gør mit knæ ondt, så stopper jeg med at træne i en måned. Ja, men det er fjollet. Nej, prøv at... Men der er rigtig mange praktiserende læger, som siger det der til folk. Du skal bare lade være med at træne dit knæ, ja. Indtil det bliver bedre, ikke? Ja, ja. Altså, prøv at, du har din overkrop, du har din mave, du har din ryg. Der er så mange ting, som du kan lave, imens at du mikrobehandler og aflaster dit knæ. Ja. Så træn for helvede. Ja. Bare ikke mere på det lige nu. Eller træn med mindre belastning på. Fordi lige præcis. Jeg er jo all in på, at der er en ting, som jeg går meget op i, når det er, vi taler om mikrobehandling, egenbehandling eller selvbehandling. Så er det, at har vi et område, der gør ondt eller er irriteret, så kræver det et større blodflow igennem. Fordi vi skal se vores blodbaner og vores blod generelt som det her transporttog, som bringer både gode næringsstoffer, røde-hvide blodlegemer og alt det der ud til området, hvor der er en potentiel overbelastning eller skade. Yes. Der har vi nogle soldater, og det siger jeg til mine piger altid i kroppen, immunforsvaret, og kroppen arbejder med en masse soldater, de skal have de rigtige næringsstoffer osv. De soldater, som arbejder derude for os dag og nat for at reparere og restituere vores overbelastninger eller vores små mikroskader, som vi laver, når vi træner, de skal have noget at arbejde med. Det kommer blodet med. 100% der. Og hvis man ikke drikker sit vand for eksempel, eller sørger for at bevæge, selvfølgelig ikke provokere smerten, men at bevæge den. Bevægelse giver jo også blodflow og blodstimuli. Jeg plejer at sige bevægelse, ikke belastning. Ja, lige præcis. Så vi mobiliserer et område og bevæger det, for at få mere blod derud. Altså, så igen, det er afhængigt af, hvad det er, men der skal stimuleres med blod. Yes. Så længe vi gør det, så gør man faktisk rigtig mange gode ting allerede der. Det gør man. Og hvordan får man så blodet derud? Ja, det kan vi jo gøre på mange måder. Altså, nu kan vi gå i dybden med den senere, men der er jo, vi kan bruge varme. Ja. Jeg er kæmpe fan af at bruge kuldevarme. Yes. Sådan så at vi for eksempel har en helt almindelig varmedunk, som vi kender den, til kogende vand. Ikke de der varmetæpper, fordi jeg synes ikke, de bliver varme nok. Nej. Men en god varmedunk, masser dejligt vand ned i, og så en gel ispose. Og gel, fordi vi tænker på miljøet, vi kan genbruge den i mange år endnu. Ikke? Så de 2 bruger jeg, og så tager jeg 3-4 minutters varme på. Jeg starter altid varme, fordi det er rarest. Så kommer der 3-4 minutters kulde på, så laver jeg en 3-4 skift, og så slutter jeg lige af med varme, fordi det er rarest.
så man ikke er helt kold og stiv. Lige præcis. Og det er jo her, hvor man i forvejen så bare sidder i sofaen. Ja, så man sidder og skifter i sofaen, sidder på en eller anden åndssvag serie et eller andet sted, ikke også? Det tager 20 minutter. Og så sidder og arbejder. Og så er man fint stimuleret. Og de her 2 kæmpe store kulde forskelle, ekstremt den ene ende, ekstremt i den anden ende, det gør bare noget helt fantastisk i forhold til kroppens blodårer, og hvordan vi lukker kapillærer af, eller i hvert fald indskrænker blodflow, det var svært at sige, blodflow i et område, til at vi faktisk maksimerer og åbner vores blodårer, så der kan komme større mængder blod ud igennem. Og det er det, temperaturskift kan. Ja. Også derfor, at vinterbadning er så effektivt for mange mennesker, og kroppen generelt. Så er der massage, og det kan jo være i mange former. Det kan være med sin egen tommelfinger, det kan være med en tennisbold, en foam roll og så videre, en vægtstang for den sags skyld, ikke? Yes. Og så, det er sådan til at starte med. Ja. De steder, man skal gå hen, synes jeg jo. Og så selvfølgelig vand, fordi at det gør blodet mere, flydende. Ja, lige Hvis man er totalt dehydreret, så vil der være et dårligere blodflow rundt i kroppen. Så er der jo bare generelt set det at få pulsen op. Ja, 100%. Hvilket vil sige, at hvis du, hvis du har ondt i skulderen, eller ondt i ryggen, eller i teorien også ondt i knæet, og så sidder man blidt på en cykel, som ikke gør ondt, mens du gør det, så bevæger det, men ikke belaster det, så øger du dit blodomløb. 100%. Det er også derfor, airbiken er jo et vanvittigt godt fysioterapeutisk redskab, fordi du har jo både det krydsdirektionale arbejde med armene og benene, og har man ondt i en skulder, jamen så kan benene tage mere end armene, men du mobiliserer stadigvæk dine skuldre. Og den ene arm kan stadig tage lidt. Lige præcis. Ja, det er fantastisk. Og har du ondt i det ene ben, jamen så kan du bruge benene lidt mindre og bruge armene noget mere, men du får stadig pulsen op. Så det var bare lige et lille shout-out til airbiken. Til en airbike. Ja. Så der er mange måder at få det her blodomløb til at komme rundt. Ja. Og vi kommer tilbage til, hvordan, nu sagde du massage, vi sagde varme kulde, vi sagde pulsen op. Vi kommer tilbage til de specifikke muligheder, som vi mener, at man har som helt almindelig dansk motionist derude. Og nu siger jeg motionist, fordi det skal I alle sammen være. Ja. Godt. Så kommer vi ned til at gå lidt mere i dybden. Sådan lidt, og I kan jo selv, hvis I ikke kan huske alt det her fra podcasten, jamen så hent bogen. Ja. Tag nogle billeder af det, der virker vigtigt. Tag det med på telefonen, eller print den ud og have den med, sådan så at I skal ikke huske det hele, men I ved, hvor I skal finde den viden. Ja. Yes. Og nu har vi jo ikke rigtig lige prøvet at udgive en e-bog før på den her måde, så jeg tænker, vi prøver at finde en løsning på, hvor man i beskrivelsen af den her video, eller nogle af de andre videoer, faktisk kan trykke på et link, og så hente det den vej igennem, eller jamen, det skal jeg nok hvordan det finder du ud af. Yes. Jeg sidder og laver hjemmesiderne, det skal jeg nok styre for. Godt, yes. Fint. Så er du styr på det. Nu går vi tilbage til de her signaler, og hvad man så skal gøre ved det. Lad os sige, at man stod ude i træningscenteret, eller at man i teorien sad inde på sad inde på kontoret og begyndte at få ondt et eller andet sted i kroppen. Det første man skal gøre, det er at man skal stoppe med at lave den bevægelse, der gør ondt. Ja. Lige nu i hvert fald, ikke? Analysere. Lige se, okay, hvad var det? Og hvor gør det ondt hen? Ja. Nummer 2, det er at man skal mikrobehandle på det område, der gør ondt. Ja. Hvis det er en specifik muskel, der gør ondt, så er det mikrobehandling på den muskel og lige omkring den muskel. Ja. Hvis det er, og så er der jo alle de andre mikrobehandlingsredskaber, men nu taler vi bare sådan specifikt på det der område. Eksemplet fra en irriteret albu. Ja, lige præcis. Tommelfingeren ind, myren godt rundt. Lige prøve at massere det lidt. Alle de der steder der, ikke? Hvor det gør dejligt nullernaller. Hvis det er et led, der gør ondt, lad os sige, det var knæledet, så skal man helst forsøge, i hvert fald i min optik, at mikrobehandle på alle de muskler, der løber til ledet. Ja. Så det vil sige, hvis det er knæledet, jamen så har vi den store lårmuskel, vi har inderlårsmusklerne, vi har den store lårmuskel løber faktisk hele vejen rundt på ydersiden. Abdukterne. Og baglåret. Ja. Og så har vi jo så også nedefra, at vi har hele lægmusklen, der også løber op til knæledet. Yes, i hvert fald gasserne. Yes. Mikrobehandling på dem, så ser vi ofte, at så bliver smerterne i knæledet mindre.
fordi man skal jo have en forståelse af, hvad er det, der er for et led, vi har. Knæledet er et fint hængselled, så det kan åbne, og det kan lukke som udgangspunkt. En lille bit smule indre rotation, men det er jo ikke noget, der er en del af det. Funktionen i ledet. Så det er et åben-lukkeled. Ja. Hænger og daller som et hængsel. Yes. Strække, bøje. Ja, lige præcis. De muskler, der er omkring, hvis nogle af dem er mere stramme, eller overbelastet end andre, så vil der være et skævtræk i det her hængsel her. Og så er det da klart, at det brokker sig. Lidt ligesom et gammelt hængsel, der er lidt rusten, og har en tung låge på sig. Hvis begge led på den her låge her, de ikke bærer lige så meget, meget, og det ene led er mere slapt end det andet, så belaster det jo. Og så får du den der... No. Jeg er spændt på, hvordan den lyd den kommer til at være i mikrofonen her. Ikke? Men så knirker det sgu. Og det gør dit knæ også. Ja. Det er så bare ikke knirken. Det er smerter. Ja. Og det er ren logik. Det er simpelthen så simpelt. Kroppen er simpelt og fantastisk på samme tid. Ja, lige præcis. Så vi skal bare lige have nudget ind i den danske befolkning, at den egentlig er simpel, og der er nogle meget simple metoder, I lige skal prøve at gøre, når tingene de gør lidt ondt. Ikke? Fordi det første folk, de hopper til, det er jo, nej, min menisk, eller min korsbånd, eller et eller andet sindssygt. Der må være noget helt galt. Jeg er ved at tabe mit underben. Hvad sker der? Det skal amputeres. 90% af dem, jeg ser, det er muskelrelaterede problemer. Ja. Altså det vil sige, det er jo inden, altså det kan godt være i ledene, man har smerter, men det er musklerne, der er årsagen til, at smerterne begynder at komme. Ikke? Ja. Jeg begyndte at udvikle den her saying, hvor det er, at 80% af alle de dagligdagssmerter, som de fleste de oplever, de forsvinder lige så snart man går i gang med at træne fornuftigt. Yes. Altså, så der er slet ikke behov for mig i de der 80%. Der er kun 20%, som er lidt mere kompliceret, hvor man har behov for nogle intellektuelle eller nogle andre metoder til at omgå kroppen og genoptræne og alt det der værk der. Ikke? Men 80% af dem, det meste, det forsvinder sgu, når det er, man bevæger kroppen fornuftigt. Og behandler lidt på den. Ja. Yes. Ja. Så har du smerter et eller andet sted i et led eller i en muskel, stop med at lave den bevægelse. Mikrobehandle på det område. Yes. Og så skal du træne noget andet i dag. Ja. Hvis det vel at mærke er ned at træne. Træne udenom, hvis det gør ondt. Vi kan også bare tage det eksempel, at du sidder på arbejde, og nu begynder du faktisk at få ondt i ryggen eller i ballen. Ja. Så stopper du med at sidde i den stilling, du gør lige nu. Ikke? Det kunne være, at man skulle rejse sig op. Det kunne være, at man lige skulle prøve det. Gå en lille tur, ikke? Men mikrobehandling kan altså også godt forekomme, fordi hvis lænd eller balle, den begynder at smerte lidt, så kan man prøve at strække lidt på den. Man kan prøve at massere en lille smule på den, og man kan prøve at bevæge området. Ikke? Mobilisere. Det er jo sådan en af de første go-to i forhold til lige præcis lændesmerterne, som de fleste render rundt i. Det er, når du har siddet ned i 6 timers langt møde, og man er skibet frokosten og alt det der, fordi det bare trækker ud og har ondt. Den der med at rejse sig op og helt McKenzie-agtigt bukke sig forover og hænge slatten ned mod gulvet og så rulle op langsomt. Det er jo en mobilisering af alle de bittesmå led, der sidder i rygsøjlen hele vejen op. Og det kan jo for mange tage smerterne. Hvad er det, vi helt automatisk gør, når vi står op om morgenen, Flemming? Vi har ligget i den samme flade stilling i lang tid. Ikke? Vi har lyst til at stå og strække også. Ikke? Kroppen vil det helt selv. Ja. Det er bare som om, at vi glemmer det undervejs. Ikke? Ja. Så. Ja. Stop med den bevægelse. Mikrobehandle på området. I lærer at mikrobehandle på forskellige måder her lige om lidt. Og så skal I træne andre ting i dag. Andre ting eller sænke belastningen. Ja, det er vigtigt at blive ved med at træne. Ja. Det skal bare ikke blive ved med at gøre ondt, mens I træner. Det skal bestemt ikke gøre ondt at træne. Og det er jo tilbage til den der no pain, no gain tilgang. Det er jo, jeg er jo faktisk egentlig enig med den, bortset fra, at man skal ikke lige bruge begrebet smerte. Nej. Det skal være udfordrende. Ja. Og træne, så kan man få en masse gain. Men det skal aldrig gøre ondt at træne. Det skal det nemlig lige præcis ikke. Man kan sige, at det skal gøre ondt på den rigtige måde. Ja. Altså, der skal være masser af træthedsaffaldsstoffer i musklerne. Det skal stimulere til muskelvækst. Og så er det mentalt pishamrende hårdt at tage en repetition mere med god teknik, uden at snyde og sådan noget værk der. Det er egentlig det, man mener med det udtryk. Det forstås bare forkert. Det forstås nemlig meget forkert. Så lad nu være med at træne på smerter. Yes. Det er virkelig vigtigt. Specielt nye smerter. Ja.
Så har vi den anden, det er det her med spændte muskler eller områder, hvor der ikke er smerter til stede. Det er også meget normalt, at vi har folk, der render rundt og føler, at de er sådan helt stive, som du siger, ikke også? Det er dejligt simpelt. Du skal begynde, hvis du ikke træner, så skal du begynde at træne blidt hele kroppen. Og nummer 2, du skal begynde at prøve at mikrobehandle på de her områder. Ja. Fordi der er ikke smerter endnu. Det vil sige, du har faktisk lige fanget, du har fanget problematikken i opløbet. Up front, ja. Lige præcis. Så nu kan du gøre noget ved den, før at det bliver til en smerte og et problem. Ja. Og det er jo egentlig grundlaget i skadesforebyggelse, ikke? Jo, forebyg. Ja, og hvis man bare negligerer det, så bliver det jo både en psykisk, en fysisk og en økonomisk belastning i sidste ende. Fordi at det påvirker jo hele ens livskvalitet. Man kan ikke så mange ting. Altså folk med ondt i ryggen siger nej til deres børn til at løfte dem, og alle de der ting, fordi et farmand, han har ondt i ryggen, og alle de der ting. Og så koster det jo en ordentlig regning, og skal gå til nogle fagfolk, som os for eksempel, og være igennem et længere forløb. Hvis man nu bare lige kunne have taget det i opløbet, done deal. Jeg er jo vild med vores sundhedssystem, altså på den, nej, jeg er vild med vores sundhedssystem på den måde, at det ikke er amerikansk, hvor at i bund og grund, hvis man er syg, så kan du komme til lægen, og det koster dig ikke en krone, ikke også? Nej. I hvert fald ikke, før du skal have medicin og sådan noget. Men problemet ligger så også i, at det gør det sværere at tage action, ikke? Det kunne være, at man faktisk var en lille bit smule mere sådan påpasselig med sin krop. Tænker, i den forebyggende tilgang til at så sige, det kommer til at koste mig rigtig mange penge. Ja, lige præcis, og derfor så er jeg sgu nok nødt til at sørge for, at jeg ikke, ligesom vi børster tænder, for ikke at komme til tandlægen og få nye tænder, ikke? Ja, eller sender bilen til mekanikeren, lige så snart den første røde lampe lige begynder at lyse. Ja, ikke? For så kunne det være, at man ikke skulle skifte hele motoren, ikke? Ja. Og det er folk så bare ikke så gode til. Fordi ret ofte, så kan du blive sendt afsted i systemet, ikke også? Jo. Nå. Nedsat kraft i bevægelse er så den sidste her, og den synes jeg egentlig bare... Ja, og træthed er det, ikke? Det er dejligt simpelt. Der følger man de 6 gode råd, som vi har, og som vi også... eller 6 gode punkter, som vi har lavet en podcast om. Ja, den der hedder de 6 grundlæggende principper i en sund livsstil, eller punkter i en sund livsstil. Det er en todel en. Den skal I gå ind og høre, fordi 100%. Hvis man føler sig træt og udmattet, hvis det er grundet træning, så skal man lige overveje, om man lige skal have det, der hedder en deload week. Ja, altså, eller lave noget restitutionstræning. Lige præcis. Der, man kan men det er med en deload week. Ja, lige præcis. Så man deloader. Man stopper ikke med at lave noget. Man deloader, så man kører lidt ned. Lige lader kroppen komme sig lidt oven på det. Den fysiske stress, man har givet den. Lige præcis. Så den back on track bagefter. Ikke? Så kigger man på, hvad for nogle råstoffer har kroppen brug for at kunne fungere godt. Og det igen, der taler vi kosten. Det er masser af grøntsager. Yes. Vi skal have vand, vi skal have søvn, og så generelt noget ro til både knop og krop. Til øverste og etage og resten af kroppen. Ikke? Så det kan man jo starte med. Og hvor meget, vi plejer jo at anbefale de her op til jeg er altid meget på, at man skal drikke 3 liter vand hver dag, hvis man gerne vil manipulere og arbejde med kroppen. Ja. Så vil jeg helt sikkert også anbefale, hvis man har smerter, start lige med at øge vandindtaget ind til 3 liter. Og så ser vi lige, hvor det alene bringer dig hen. Ikke? Hvis man føler sig træt hele tiden, prøv lige at starte med at drikke en masse vand. Ja. Yes. Så tager man, altså jeg kan ikke forstå det der, vi har så mange som der som der render rundt og føler at deres krop ikke kører sådan helt optimalt, og så prøver vi at finde en masse vilde muligheder for hvad det nu skulle være, men fundamentet er bare ikke på plads. Nej. Og det vil sige, de drikker ingen vand, de spiser ingen grøntsager, de spiser faktisk måske kun lort. Som vi har kaldt det mange gange efterhånden. Ikke? Ja, lige præcis. Kalder en spade for en spade. Og det er også 2 af de ting, som man bliver spurgt ind til, hvis man vælger at komme og have en fysioterapeutisk station hos os, jamen så kommer vi til formentlig at spørge ind til, hvor meget vand drikker du, og spiser du nogle grøntsager, eller er du totalt uden det? Det gør jeg. Og
så tager vi den derfra. Og det vil sige, hvis I nu lige starter med det, og starter med at mikrobehandle, det er ikke fordi, vi ikke vil se jer. Nej. Men det kunne være, at I faktisk fik styr på jeres krop først, og så kom I til os, fordi så vil I gerne videreudvikle jeres træning i stedet for. Men det er jo hele pointen med vores podcast her. Ja. Det er jo at prøve at bringe helt almen, synes vi, viden ud til almen folk, som bliver overkompliceret af de sociale medier og alt for mange dårlige behandlere. Og det er rigtigt, nu har jeg sagt det, der er for mange dårlige behandlere i Danmark. Ja. Men sådan er det jo i alle erhverv. Ja, det er jo alle erhverv har gode og mindre gode eksperter, for at sige det på den måde der. Og jeg vil da gerne være den første til at sige, man behøves ikke særlig mange, hvad kalder man det, brikker på øverste etage for at komme igennem en fysioterapiuddannelse. Så er det sagt. Enig. Der bliver lukket rigtig meget igennem det system der. Og noget af det er politisk. 90, og nu får jeg rigtig mange på nakken, men 90% af dem, jeg gik på studie med, de skulle ikke røre ved min krop. Nej, enig. 100% enig. Og er den faktisk den store årsag, at det var som om, de havde mere travlt med at gå i byen, end de havde med rent faktisk at lære, hvordan de skulle have med andre menneskers hænder. Nu var vi heller ikke lige så andre unge. menneskers kroppe imellem hænderne. Ja, nu var vi heller ikke lige så unge som standard, altså gennemsnittet. Vi havde været i forsvaret, vi havde løbet det horn med os, ikke? Så. Lige præcis. Ja. Men 1000% enig. Der er også kvoter jo. Det skal man jo også huske på de her uddannelsessystemer. Så en uddannelse skal helst gerne have så mange bestående elever som overhovedet muligt, hvis de skal have kvoten til næste år igen. Så skolen får det antal penge, de altså, jeg havde simpelthen folk på min årgang, som fik, jeg ved ikke hvor mange ekstra forsøg til eksamenerne, og de fik endda sågar en-til-en undervisning og forløb i flere år, for faktisk at nå til et punkt, hvor de til nøds kunne bestå bachelorprojektet. Og jeg er all for at hjælpe folk. Man skal ikke give op på folk. Nej. Men jeg synes der er også en grænse. Jamen, jeg synes også, at der er en grænse i forhold til det menneske, som du så putter igennem en uddannelse. Ja. Hvilken ansvar står de så overfor, ikke også? 100. Og når du står, fordi en fysioterapeut står med rigtig, rigtig, rigtig meget ansvar for andre folks kroppe, ikke også? Jo. Der skal de sgu vide, hvad fanden de laver. Og endnu værre, det er, at de typer der måske ikke har det helt store drive, eller hvad skal man sige, engagement i selve faget fysioterapi og arbejde med andre mennesker, de får jo typisk de jobs, som mange andre måske ikke lige har lyst til at have. Yes. Og det er måske mobilisering og bevægelse af gamle fru Hansen eller herr Jensen, som bare overhovedet ikke har noget forstand på deres egen krop. Ja. Fordi det havde man ikke dengang, og de er kommet til et sted, hvor der er masser af problematikker. Der er en masse slidgigt, der skal bevæges, og der skal bevæges ordentligt og rigtigt, og alle de her ting. Og så er det altså dem, der står med dem ude i den anden ende. Det er nok men videre. Nok crap omkring det der. Men det var bare for at sige, der er gode og dårlige i alle erhverv. Så bare fordi man har været igennem 5 fysioterapeuter og har været uheldig, at ingen af dem har kunne reparere de formentlig forholdsvis simple problematikker, man har, så lad være med at give op. Lige præcis. Lad være at give op. Ja. Det er simpelthen en ting, jeg synes, der er virkelig, virkelig, virkelig vigtigt, at hvis man har problematikker, der er jo så gået hen og blevet kroniske, fordi de har været der i lang tid, og man har forsøgt mange ting. Du skal ikke give op, for hvis du giver op, så accepterer du bare, at du skal have smerter resten af livet. Prøv at livet er for kort til smerter. Jeg er 100% ligeglad med, om du så prøver, altså sådan noget Hokus-pokus. Sådan noget indianer healing og sådan noget, ikke? Fjernhealing har jeg hørt skulle være godt. Lige præcis. Ja. Eller om du prøver mindfulness, eller om du prøver den her nye, det her nye planteekstrakt eller sådan noget andet. Ja, homeopati. Så går du også på et eller andet tidspunkt tilbage og prøver fysioterapi igen. Sådan, ikke? Det er jo en rejse, hvor man skal blive klogere på sin egen krop og de udfordringer, der nu er. Men du skal blive ved med at prøve at jagte den her hjælp på en eller anden måde, indtil du finder det, der virker. Ja. Og virker det, så bliver du så ved med det. Bliv ved med det. Yes. Og vi lever i et brug og smid væk samfund. Det kan man bare ikke lige
med kroppen. Kan man I hvert fald ikke i så stort et omfang, som nogen måske ender ud i. Man kan godt skifte et knæ, eller skifte en hofte. Men igen, det er jo en last resort. Jamen det er det, men det skal slet ikke komme derud. Et nyt knæ hjælper ikke, hvis du så også bare du belaster knæet på samme måde, som du altid har gjort, ikke? Ja. Du lader være med at være god ved knæet og genoptræne det og styrke det og sådan, ikke? Ja. Så bliver det stadig et lorteknæ. Det bliver bare et plastik lorteknæ, ikke? Ja, og så kan man sammenligne det med at være på en kur, og så sige, nu gør jeg noget for min krop kortsigtet, og så går jeg tilbage til at spise lort. Ja, lige præcis. Og så har man faktisk ikke gjort noget. Ja, så tag nu ansvar for jeres egen krop, og hvis I simpelthen ikke ved, hvordan I skal gøre, så søg hjælp. Ja. Men vi skal fortælle jer, hvordan vi plejer at hjælpe folk langt hen ad vejen, og det er faktisk også i fysioterapien, ikke? Jo. De redskaber, som vi prøver at lære folk. Mikrobehandling. Vi har i hvert fald på den her 6 punkter, som vi plejer at hjælpe folk med. Ja, nu skal jeg vende til benet. Yes. 1, den har vi allerede lidt været igennem. Vi vil have varme på et område. Du har nævnt varme og kulde i kombination. Det synes jeg fungerer godt. Kulde i sig selv kan også. Jeg er selv efterhånden blevet mest fortaler for varme. Ja, det er også mere rart. Ja, men det er også, altså det er nemmere for folk, i min optik. Ja, at hvis du tager varme dunken, fordi jeg er meget enig, jeg kan bedst lide varme dunke. Ja. Du har jo også sådan et hot top derhjemme, jeg har, som du ligger i og bobler. Lige præcis. Jeg træner så tæske meget, at jeg har altid et eller andet sted, der gør lidt ondt, ikke også? Ja. Og jeg ved jo så selvfølgelig, hvad jeg skal gøre ved det. Ja. Men den her gennemgående varme, som der kan komme fra vand, hele vejen rundt om min krop, det kan altså bare noget. Mega men vi har jo alle sammen prøvet det. At sidde i et varmt bad et eller andet sted, man er jo sådan helt... Ja, man sumper hen jo. Det er som, og jeg elsker også varme, men der er vi jo lidt modpoler, fordi jeg bruger jo hele tiden isbad. Ja, lige præcis. Og igen, der kan jeg jo fandme nok mærke, der kommer blod igennem systemet. Og det, der er jo ingen tvivl om, at badning kan virkelig noget. Ja. Jeg er bare blevet for malig efter... Og det er det, de fleste er. De har ikke lyst til det der, for helvede, Flemming, det er alle de der, alle de der frosne nætter ude i skoven i forsvaret, ikke? Faldt i gryden som lille. Ja, lige præcis. Med at stå op for at træde på mine støvler, der var frosne, for at komme ud og stå... Helt stive sokker. I underbukser klokken lort om natten i sådan et eller andet skyttehul, man havde gravet, og så løber der en eller anden, premierlerne rundt og siger, I skal sige bang. Ja. Luk røven. Det er forsvaret i en nødskal. Jeg fucking fryser, og jeg vil ind i soveposen. Ja. Problemet er bare, at soveposen var fra 80'erne, så den virkede den ikke rigtig med. Nej, den fulgte ikke rigtig med, det er. Så, jeg har valgt varme nu. Ja, men jeg er helt med. Det vækker gode minder frem fra gamle dage, det der. Men det skal siges, jeg synes også, isbad kan noget. Ja. Bare, jeg vælger bare ikke at bruge. Og det er også det mest implementerende. Altså implementerbare, det er en varmdunk. En varmedunk. Det er sgu nemt. Ikke? Og det kan virkelig skal man toppe den lidt, så kan man lave kuldevarme. Og nu siger jeg noget farligt. Nej. Der står på de her, at man ikke må proppe kogende vand ned i dem. Det gør jeg. Ja, men det gør jeg sådan set også. Men jeg giver den også lige et squeeze. Jeg fylder den 80% eller 90%, og så giver den lige et squeeze med den kolde. Nå, okay, jeg kører ren... Fordi ellers så synes jeg, så går der lige 5 minutter, før jeg kan begynde at bruge den sådan rigtig, uden at jeg nærmest føler, at jeg er ved at brænde ihjel. Nå, men så har du bare det her ekstra klæde, hvor du lægger et ekstra lag klæde rundt om, som man lægger på, og når den så ikke giver nok, så fjerner man lidt af klæden. Fanden er smart, du. Det er lige så godt som det der trick, jeg havde med rapsene i en af de andre podcasts. Den er vi begyndt at bruge. Vores go-to. Den er vi begyndt at bruge. Det var en sindssygt god idé. Fedt. Ja, og hvis I ikke har set det... Vores go-to sunde opskrifter. Det er udkommet, når det her udkommer. Så vores sunde go-to måltider. Yes, det er nemlig det næste, der bliver frigivet. Der kommer tricket. Ja. Nå, hør det. Men varme. Jeg er glad for, at du kunne bruge det. Ja, helt vildt. Er der bare en, der kan tage det her, vi siger til sig, og kan få noget ud af det, så vores mission langt hen ad vejen fuldført. Så, varme. Yes. Varme, og så kulde. Altså temperatur. Manipulation. Yes, det kan noget. For at få øget blodgennemstrømningen, og få hjernen til sådan at slappe lidt af nede omkring det område. Ikke? Ja.
Så har vi nummer 2. Det er blid udstrækning. Hvis man har et område, som der gør ondt, nogle muskler, som der er meget spændte, så virker blid udstrækning fantastisk. Ja. Man kan både gøre det ved, at man holder strækket en lille smule, men man kan også lave det som blide dynamiske stræk. Altså ind i strækket, ud af strækket, ind i strækket. Det eneste, der er mega vigtigt, i hvert fald efter min erfaring, det er, man skal ikke strække ud, som man ville gøre, hvis man skulle blive smidig. Nej, altså, det er ikke smidighedstræning. Du skal ikke trække til så hårdt, du overhovedet kan. For så gør du egentlig lidt det modsatte. Så spænder du musklen ekstra op, der trækker ekstra til. Eller man laver nogle større fiberskader, end der netop er foregået før. Ikke? Så udstrækning er genialt til at få smerter og muskelspændinger til at gå væk. Det skal bare være blidt. Ja. Yes. Og så kan man lige så godt lige tilføje i den her lille ting her. Nu nævnte vi det lidt med at gøre muskelfiberskader større. Det er også derfor, vi er gået væk fra at lave udstrækning efter hård styrketræning. Så det er jo noget, vi gjorde i gamle dage. Der strækker man ud, efter man havde styrketrænet og lavet crossfit eller funktionel træning, hed det jo dengang. Det gør vi ikke mere. Og så det er et særskilt træningspas for sig. Og det er jo faktisk ved at blive alment kendt, at okay, du skal ikke strække ud efter træning. Nej. Så er det bare der, hvor at der mangler lige alle de der nuancer, ikke også? Fordi så stopper folk bare med at strække ud. Ja, og det er heller ikke. Så nu siger vi lige, du skal strække ud, hvis du ikke er smidig nok i kroppen. Hvis man er smidig nok, så er det jo fint, fordi så trænings i fuld range of motion. Det vedligeholder jo den smidighed, man har. Og så behøver du ikke strække ud. Nej. Indtil du skal strække blidt ud, fordi nu skal du lige mikrobehandle lidt. Lige præcis. Yes. Lige præcis. Så har vi en sidste ting i forhold til udstrækningen. Vi er jo også der, hvis man får en fiberskade eller en fibersprængning. Lad os bare sige, den mest klassiske midtvejskrise fibersprængning er jo den middelaldrende mand, som skal starte til, hvad fanden er det hedder det der? Ikke badminton, men paddeltennis. Ja, lige præcis. Der starter til det, og som lige skal nå en bold, der er lidt langt ude, og så træder de tilbage. Bum! Så får man en fibersprængning i lægmusklen. Ja. Den er så typisk. Der vil vi jo også rigtig gerne strække blidt ud. Ikke på selve dagen, men i dagene efter. Ja. Fordi at sådan, når vi starter restitutionsprocessen, og kroppen, så fantastisk som den er jo, går i gang med at hele skaderne, jamen så har vi med nogle muskelfiber, som potentielt bedre kan finde sammen, i stedet for at vi får den der lille ekstra myose, eller muskulær knude, eller opspændingsklump i lægen, som faktisk på sigt bare gør os endnu mindre mobile i det område. Ja, jeg skal lige have vendt ordene rigtigt i munden, før de kommer ud. Så der kan man også bruge blid udstrækning, men det er jo aldrig igennem smerten. Altså, man skal aldrig strække ud igennem en smerte. Man kan strække ud op til, hvor man kan mærke, at nu niver den lidt. Yes. Man skal aldrig gå igennem en smerte. Så blid. Det skal være blid. Udstrækning. Gør det virkelig ondt, så er det ikke blidt længere. Nu kan vi gå videre, Lasse. Det kan vi. Fordi tiden løber jo. Hvor helvede. Vi skal holde den under en time, den her. Så er de næste. Jamen, der har vi selvmassage-delene. Ja. Vi har foam rolling. Et fantastisk redskab til selvmassage. På nogle dele af kroppen. Altså det vil sige, at redskabet er virkelig godt. Ja. Det er bare ikke... Altså, lad os nu sige, at jeg godt vil have... vil have givet selvmassage til min nakkemuskel, så skal jeg næsten stå på hovedet for at gøre det. Ja. Så virker den ikke længere. Halsmusklerne. Så inde i e-bogen kan I se, hvilke områder vi vil bruge den på. Så gå derind og læse den. Yes. Så har vi selvmassage med en tennisbold eller en lacrossebold. Og den går lidt mere i dybden jo. Altså punktspecifikt. Bolden gør. Ja. Bolden går mere ind i vævet, end selve foamrolleren gør. Og der er nogen, der sådan svæver til... Altså, nej, der er faktisk rigtig mange, der svæver til lacrossebolden. Jeg er ikke sikker på, at jeg kender så mange... Altså, før jeg blev fysioterapeut, der havde jeg ikke rigtig hørt om at bruge tennisbolde til det der. Nej. Sådan en blid indgangsvinkel for mig. Ja, tennisbolden i min optik er virkelig god til det der. Ja. Fordi at lacrossebolden, lad os nu sige, at det var op imellem skulderbladene. Ja. Der skal du være... Der er ikke så meget kød deroppe. Og så skal du faktisk være relativt god til ikke at trykke for hårdt, ellers så gør det ondt, når man gør det. Ja, det må jo godt gøre lidt ondt. Men smertesmerte. Men smertesmerte, det er jo selvfølgelig ikke godt.
Man kan altid... Og man skal kunne slappe af i det væv, man behandler på. Lige så det præcis. må ikke gøre mere ondt, når du behandler, end at du kan slappe af i det væv, som man ruller på. Lige præcis. Og der synes jeg, at tennisbolden, fordi den giver sig en lille smule mere, der kan man altså trykke lidt mere til. Ja. Og egentlig ikke tænke så meget over, hvad man laver, ikke? Når man gør det. Men til gengæld er lacrossebolden ekstremt god, når man nu ikke kan trykke mere til med tennisbolden. Ja. Specielt når vi nu taler altså op i balle og sådan noget, ikke? Der har vi begge to det problem, vi har forholdsvis stor røv. Med stor røv, ja. Sådan en Kim Kardashian booty. Ja, lige præcis. Sådan en, man ikke lige kan rulle en vægtstang henover. Det er jo tricket, det har de fleste nok set. Det er rigtigt. Og man har squat-button, og man kan rulle en vægtstang med et par almindelige tierskiver på. Nej, men der er lacrossebolden sindssygt god. Jeg har faktisk aldrig brugt begge dele. Jeg har altid haft ikke tennisbold, en baseball i min taske, og det er jo det samme som en lacrossebold. Den er hård. Ikke? Så jeg kan godt lide, at det går lidt ind og gør lidt nas. Man kan jo prøve begge dele. Ja. Så tennisbold og lacrossebold er virkelig god til at lave selvmassage. Ja. Og derved mikrobehandling. I kan gå ind og læse ind i e-bogen, hvor vi mener, at det er gode steder at gøre det. Ikke? Hvor det er relevant. Så har vi vægtstangsmassage. Altså, det vil sige, den er ny for nogen jo. For mange, den er ikke så brugt. Altså hvor at man hænger vægtstangen op i en eller anden bestemt højde ude i racket. Den er jo så også, meget relateret til, at man skal være i et træningscenter for at gøre det. Ja, bortset nu kan vi komme til min, hold kæft, jeg elsker det at bruge den på gulvet. Men du fyrer den af. Men du skal stadig have en vægtstang derhjemme så for at gøre det. Ja, man skal have en vægtstang. Ja, du skal have en vægtstang, en træningsvægtstang for at gøre det. Ja. Men jeg elsker at lave massage, specielt af min nakke og min halsmuskel. Det er så lækkert, og det er bare instant relief. Det virker. Det gør det bare. Altså det kan fjerne hovedpine, det kan fjerne det hele. Det kan det nærmest. Hvis man bruger det rigtigt. Så gå ind og læs om hvilke, hvordan I skal gøre det. Og hvis man nu ikke sådan helt er sikker på, hvordan fanden man skal gøre det her med de her redskaber, så gå ind på vores YouTube, fordi der ligger videoer, der viser, hvordan I skal gøre det. Der er faktisk lavet ret mange eller mikrotræningsvideoer inde på vores YouTube-kanal. Ja. Og jeg vil bare lige mikrobehandlingsvideoer. Mikrobehandlingsvideoer. Jeg vil lige slå et slag. Nu nævnte du jo nakkemuskulaturen. Men sådan noget som ens fodsvang, eller lægmuskler, eller akillessenenområdet dernede. Shit, det virker. Ja. Altså hold kæft. Og når man tager sådan skoene af og begynder at massere svangen på vægtstangen, og det knirker og knaser nedenunder foden. Altså, nøj, hvor er det lækkert. Nu ved jeg godt, tiden løber, men jeg har jo fundet ud af, at det samme ret ofte kan man jo gøre på en bordkant, hvis du har et håndklæde. Ja. Sådan så at man i bund og grund bare tager det der, håndklædet, og så sætter man fodsvangen op på bordkanten. Nu har jeg ikke et håndklæde, men så kører man. Det virker mega godt. Det ser dejligt ulækkert ud. Det virker sindssygt lækkert. Ja. Men vægtstangsmassage. Pis godt. Det kan noget. Og den aller sidste, som vi har på programmet her, det er jo det nye, der er blevet vildt populært. Noget, som alle nærmest har nu til dags. I hvert fald kan få fat på, ikke? Ja. Fordi at det er blevet nemmere og billigere at købe som forbruger. Selve massagegunnen har jo været i behandlerverdenen i lang tid. Årtier. Lang tid. Men den er blevet meget mere normal at få ud. Og den kan altså noget. Ja. I forhold til, at den giver lidt selvmassage. Jeg synes jo, at den er forkert branded, fordi det ikke er massage i min optik. Nej. Altså, massage i min optik er, når du laver en sammentrykning af muskelvæv og skubber. Ja. Altså vi er tilbage til 90'erne og 0'erne, hvor massagestolen og de der massageaggregater, man købte, de havde jo deres storhedstid dengang. Ja. De er lidt ligesom gået ud nu. Ja, det er de. Så effektivt var det heller ikke. Så lige præcis. Det er fint nok at lige blive nullet igennem. Men igen, den er bare hammergod at have. Massagepistolen. Ja. Fordi man sparer også sine egne fingerkræfter. Jeg ved da, en af de mest, ofte opstående problematikker hos fysioterapeuter er den gamle skole. Ja. Det er jo, at vi begynder at udvikle smerter i vores fingerled, slidgigt og alle de der ting, simpelthen fordi vi dagligt
arbejder os ind i folks væv og mobiliserer og stimulerer og masserer. Det er sindssygt hårdt. Og så når vi siger, jeg ved godt, det gør ondt på dig, men det gør faktisk også ondt på mig, så er det faktisk rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Og der kan jeg sige, bare alene det, at vi bruger en massagegun til lige at varme områder op med, så har vi en stor muskel, en baglår eller et forlår, så er det ekstremt effektivt varme hele området op, gennembløde det, stimulere det med ordentlig blodcirkulation, og så kan vi ellers arbejde i dybden med de små finesser derfra. Så får man mere kvalitet for både tid og kræfter og penge og alle de der ting der, ikke? Så massagegun, kæmpe shout-out. Der er kæmpe forskel på kvaliteten af dem, og problematikken opstår ved de billige modeller, hvor der simpelthen ikke er motorkraft nok til at nå ned i lårmusklerne eller ballemusklerne. Ja. For eksempel de der mere muskelfyldte områder. Den kan simpelthen ikke trykke hårdt nok. Nej. Så stopper man bare motoren. Lige præcis. Så, i bund og grund, jeg tror, vi kan holde det inden for en time, hvis vi skynder os. Ja. Der er vildt mange gode muligheder for, hvordan I bund og grund kan komme de her problemer til livs, før de bliver til problemer. Præcis. Skadesforebyggelse. Hvis I ikke kan huske noget af alt det her, så hør afsnittet igen. Eller læs e-bogen. E-bog. Perfekt. Godt. Jamen, næste afsnit er sund kost og vægttab. Jamen, vi skal lige have lidt kaffe, og så rykker vi videre. Yes. Fedt. Godt. Thank you. Let's go. Let's go.